Det her er min nye kanal. Jeg vil godt lige lave et sjovt spil. Det vil jeg godt lige vise jer. Hvad for en er du? Det ved jeg ikke. Du er den lyseblå. Hvordan? Du er den lyseblå foran. Undskyld, jeg holder altså forfærdeligt. Men prøv at se. Jeg tror ikke, jeg kan gøre noget. For at det... Nej, det kan jeg ikke. Måske jo. Sådan der. Kan I ikke lige leve med det her, Brunne? Så har jeg noget. Kan du ikke lige holde den sådan der? Nej, sådan der. Okay. Så din hånd er i vejen for. Det er bare fordi, jeg skal noget, så og det er noget i skoletasken. Og ja, det her det er Pauls nye kanal, ikke min, så det er ikke mig, der skal tale hele tiden. Undskyld. Undskyld, den her video bliver så forfærdelig. Og Paul, skal du ikke sige noget, Paul? Nej, Hvorfor ikke? det ved jeg ikke. Skal du ikke sige noget? Der er noget, du skal sige. Jo. Jo. Når jeg får 5 likes, så laver jeg en ny video, og den bliver så rimelig sej. Hvis jeg selv skulle sige det. Hvad for en video? Minecraft-video. Sådan der. Ja, han kan også rigtig godt lide. Hvem er det, du fører? Det er den lysrøde Krist. Du styrer ikke så godt på? Nej. Jeg skulle meget hellere have været QW. Men det er jo det samme. Sådan der. Den må bare lige gå lidt i stykker, mine ting. Men det her, det er min computer. Og ikke hans. Okay. Men han kan... Hvor mange spil vil du lave? Kun én? Nej. Subscribe til ham. Men også... Paul. Nå, okay. Men jeg synes ikke, der er nogen, der vil subscribe til dig, hvis de ikke hører noget fra dig. Fordi så vil de jo bare synes, det er kedeligt. Mm. Skal de så bare synes, det er kedeligt at se på dig? Mm-mm. Men hvorfor så skal du sige noget, Paul? Jeg tror også faktisk snart, vi skal stoppe. Okay, men vi laver kun én gang af det her, og så stopper vi. Ellers så kan vi lige gøre noget, faktisk. Speed. Og så laver vi kun den her video. Kun den her video. Og det er Chris, der skal vinde, skal han ikke? Jo. Boom. Se lige, hvad Paul lige har sendt ud. På grund af mig. Ej, Chris. Kom nu. Nå, men jeg tror ikke, vi kommer til at... Men hvornår vil du så gerne lave en video igen? Når jeg får 5 likes. Nå, men jeg tror, vi kommer til at se... Vi ses nu. Ja. Så giv mig nogle gode kommentarer. Vi ses. Giv mig nogle gode kommentarer. Giv ham der. Giv mig nogle gode kommentarer. Så 3, 2, 1. Vi ses. Hvordan? Jeg har stoppet nu, Paul.